Indslaget er sponsoreret af Land og Fritid i Rommen. På flyvepladsen i Rommen var der lørdag et usædvanligt flertal af firehjulstrækkere og deres trailere. Vestjysk Sports- og Terrænrideklub arrangerede nemlig distanceridt i Klosterheden, hvor folk var kommet langvejs fra for at deltage. Distanceriden, det er sådan set ligesom mennesker, der løber maraton. Her har man så bare en hest, man rider på, som skal være trænet op til at gå en lang distance. I år er der også det officielle Danmarksmesterskab for første gang nogensinde. Det kommer sig af, at DM egentlig skulle have været på Mols. Der er en forening, der laver internationale stævner. DM, det skal være et internationalt stævne. Men Mols, de var nødt til at aflyse, og så blev vi ringet op af Dansk Rideforbund, om vi kunne tænke os at prøve at lave DM og internationale stævne. Vi havde møde i vores bestyrelse og var enige om, at vi prøver at springe på. Vi har rigtig fine forhold her i Lemvig, og det er også det, de ved fra Rideforbundet. Der er masser af plads og gode rideruter ude i skoven. Og jeg har bare været afslappet i dag, og hele det team, der er bag ved stævne her, det har fungeret rigtig godt. Da målstregen blev passeret efter distancer på op til 120 km, fejlede appetitten hos dagens stjerner og deres rytter ingenting. Med typisk dansk sommervejr var det med parasol og telt stadig muligt at holde ild i grillen og tørvejr ved buffeten. Og så var det blevet tid til at kåre Danmarksmesteren på 120 km distancen. Og nummer 2, det blev Karen Tingstrup på Le Mans. Og vinder af Danmarksmesterskabet 2015 blev Dorte Christensen på Carpe Diem. Og da Danmarksmesteren havde forsvaret sin titel for 3. år i træk, skulle det selvfølgelig fejres i vinderlejren med hele holdet til bords. Jeg har det godt. Jeg er træt. Selvfølgelig er jeg ved at være træt nu. Klokken er ved at være 5:30, og vi har været op siden klokken var 5:30 i morges. Så det er jo en lang dag. I morgen kan jeg mærke, at jeg er levende. Ja. Og hvad med hesten? Han har det jo godt. Han har været super frisk hele dagen, og vi har lagt i spidsen helt fra i morges af. Så han har bare kørt. Og selvom det var første gang, at Klosterheden dannede rammer om DM i distanceridning, virkede alle deltagere tilfredse med dagen, der var gået. Næsten da.